Hej med jer, og velkommen til den her lille film om, hvordan man passer og omplanter sine tomatplanter, når de først er spiret. Først så vil jeg lige vise jer den her. Det var dem, jeg såede for en uge siden, hvor jeg også optog en film. De er kommet rigtig godt nu, men de er ikke helt store nok til at blive pottet om endnu. Så derfor så tager jeg lige nogle andre, og som jeg vil vise det på. Det er nemlig sådan, at jeg har tomater i rigtig mange størrelser efterhånden her i mit drivhus. Jeg har dem her. De blev sået for 2-3 uger siden, og nu er de nået op i den her størrelse, hvor det er rigtig godt at plante dem om. Og først så kan jeg lige vise jer, hvordan sådan en tomatplante ser ud. Hvis man lige zoomer ind på den her, så kan man se, at de første blade, der kommer op, det er dem her. Og det er det, man kalder kimbladene. Det er faktisk ikke de rigtige blade. De er lidt anderledes end resten. Og så derefter, så begynder de rigtige blade at komme op. Og når de rigtige blade begynder at vise sig, så er det en god idé at plante sine tomater om. Så skal de have noget mere plads at vokse i, og de skal have noget mere næring. Og hvis man nu var en professionel tomatplanteavler, så ville man have det sådan, at man kun havde én plante i hver af de her små men jeg har altså nogle gange flere planter, og det gør ikke noget. Fordi man kan nemlig sagtens dele dem, og så kan man få rigtig mange planter ud af det på den måde. Det er bare lidt mere noget pillearbejde, og så derfor så gør man det jo ikke, hvis man er en professionel tomatplanteavler. Men nu vil jeg lige prøve at ploppe sådan en her op. Den har ikke så stor rodnet endnu. Der kommer ikke det hele med op. Men som I kan se, så er den blevet lidt lang i det. Og det er den, fordi at den har stået og strakt sig lidt efter lyset. Det er sådan en kombination af, at når den står inde i varmen, så skyder den ret hurtigt i vejret, og så bliver den lidt tynd i det. Men det er sådan med tomater, at når man omplanter den, så kan man sagtens dække jord til helt herop til, og så bliver den fin og kompakt igen. Og det har jeg for eksempel gjort med sådan en som den her, som jeg omplantede for et par uger siden, og nu er den blevet sådan en fin lille plante her. Men når jeg omplanter sådan en her, så skal vi selvfølgelig have noget jord at sætte den i. Og jeg har sådan nogle forskellige urtepotter. Jeg har sådan nogle, det er sådan nogle genbrugs nogle, der har været nogle løg i, tror jeg. Så har jeg også sådan, at jeg gemmer alle de her gamle mælkekartoner, hvor jeg klipper nederst af. Og så kan man lige stikke et par huller med en kniv hernede under bunden her. Fordi det er vigtigt, at overskudsvand det kan løbe ud igen. Så den vil jeg nu fylde med noget jord. Og det jord, jeg kommer i her, det er noget fra en plantesæk. Sidst, da jeg såede, der brugte jeg sådan noget så- og prikkelmuld, som er noget jord uden ret meget næring i. Men nu er planten altså blevet så stor, så nu skal den have noget mere næring. Så nu fylder jeg sådan en her med noget fra en plantesæk. Så plopper jeg et ret dybt hul her ned i den her, og så skal den her bare ned deri. Updi, ned med dig. Og så får den jord til helt herop. Og det kan man gøre med tomater. Hvis det nu havde været en agurk i stedet for det her, så måtte man endelig ikke komme jord så højt op ad stænglen, for det kan slet ikke klare. Men med tomater, der går det rigtig godt. Det, der sker ved det, det er, at den del af stænglen, der nu er begravet, den vil begynde at lave en hel masse nye rødder. Og så får den faktisk endnu flere rødder og bliver en endnu mere robust plante. Så sådan gør man det. Og så stiller jeg den nu her i nogle bakker. Jeg har sådan en her. Det er sådan en, der har været noget kød i, eller grøntsager, eller hvad nu. Og der kan godt stå 6 stykker af dem her. Og nu har den her jo rødder ret langt ned, som I næsten kan se. Så nu behøver man ikke være så bange for, at overfladen tør ud længere. Så nu kan man bare vande den ved at undervande hernede, så den selv suger vandet op. Og når man lige har omplantet sådan en plante her, så er det jo sådan, at så har den jo fået rigtig meget næring nu i den nye jord her. Så i de første 14 dage efter, at den er plantet om, så skal den kun have vand. Når så der er gået 14 dage, jamen, så er den ved at have brugt en del af det næring, der er der. Og så kan man begynde at vande den med noget vand med en lille smule gødning i. Endelig ikke alt for meget, fordi det er stadigvæk en lille plante. Måske sådan cirka halvdelen af, hvad der står på gødningsdoseringen. Og så kan man trappe det op hen ad vejen. Se, så har jeg jo også nogle her, som står ret tæt sammen. Og der er det sådan med tomater, det er sådan nogle seje og holdbare planter. Man kan næsten ikke gøre noget galt. Så når jeg nu tager sådan en her op, så kan man sagtens dele den i flere små planter.
skal man bare lige være lidt forsigtig og pille dem fra hinanden, så de alle sammen bevarer en stor del af deres rødder. Og det er jo nogle små nogle, og rødderne bliver rimelig blotlagt. Så hvis man vil være helt sikker på at gøre det bedst muligt for planten, og at der ikke sker noget med den, så kan man plante den i noget så og prikling uld her til at starte med, så den ikke bliver sådan ligesom overgødet lidt. Men jeg er nu ikke så bange for at komme til at give dem for meget gødning, for det plejer faktisk at gå meget godt. Så jeg sætter dem bare i sådan noget jord her, og så tænker jeg, at det skal nok gå. Og nu som I sikkert kan fornemme, så har jeg rigtig mange tomatplanter, så det kommer til at fylde godt ind i vindueskarmen, det her. Så derfor så kan jeg altså godt finde på at sætte 2 planter ned i en. Det vil man heller ikke gøre, hvis man var en professionel tomatplanteavler, men det kan man godt gøre, for at man ligesom har noget mere plads ind i vindueskarmen. Så her der kommer der lige til at være 2, der er ligesom på det. Det betyder jo så, at de skal plantes om inden alt for længe igen, fordi de skal selvfølgelig have deres egen potte på et tidspunkt. Men lige nu til at starte på, så kan de altså godt være 2 om den. Og det betyder jo så også, at man kommer nogle gange til at plante sådan nogle tomatplanter om igen flere gange. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at mine tomater ender med at være i en potte på den her størrelse, inden de skal ud i drivhuset. Og hvis det er sådan nogle små stueplanter til at have inde i vindueskarmen, jamen så kommer de også op i sådan en her til sidst. Og så kan man altså plante om i en gang mere eller 2 gange mere, alt efter hvad man synes. Der er nogen, der siger, og det har jeg ikke selv undersøgt, men der er nogen, der siger, at de faktisk udvikler sig bedre, hvis de ikke får alt for stor en potte til at starte på. Så derfor tænker jeg, at det er rigtig fint at gøre det på den her måde her. Så vil jeg gerne lige vise jer den her. Det er havekassens logo. Og nu ved I jo sikkert godt, at havekassen det er noget med 4 bede ude i haven og sådan noget, man dyrker. Og det er jo selvfølgelig derfor, at der er 4 felter. Men de her symboler herinde, de symboliserer faktisk det jeg kalder de 4 betingelser for plantevækst. Fordi hvis man skal have en plante til at trives, så er det nemlig lige præcis de her ting, man skal tænke på og regulere den på i passende omfang. Og det første her, det er jo lys. Og når først planter er kommet op, så skal de altså simpelthen have så meget lys som overhovedet muligt. Hvis I nu ser dem her, som jeg såede i sidste uge, de har stået over i vindueskarmen. Og prøv lige at se, hvordan de er skæve alle sammen. Det er fordi vinduet det var over på den her side her, og de vil rigtig gerne ud til lyset. Samtidig så har de stået over ved radiatoren indtil nu. Det er det næste. Det er temperaturen. Og temperaturen, en høj temperatur får dem til at vokse meget hurtigt, og det er derfor, de er blevet så lange, som de er her. Så det bedste, man kan gøre ved dem her nu, det er at flytte dem lidt væk fra radiatoren, og så stille dem et sted, hvor de får så meget lys som muligt. Og nu er de jo så lidt lange, men som I kan se, så gør det ikke så meget, fordi man kan bare plante dem lidt dybt, som jeg gjorde før. Så det betyder så også, at dem her, der nu er plantet om, jamen de skal ikke stå alt for varmt. De skal selvfølgelig stadigvæk være inde i huset, fordi de kan ikke komme ud nogen steder endnu. De skal have gerne op omkring 18-20 grader. Og så skal de have masser af lys. De næste ting her, det er selvfølgelig vand. Og der gælder det, at de her tomater, de skal ikke overvandes. I skal ikke hælde vand på dem hele tiden. De må godt lige have lov til at drikke det op, der er nede i underskålen, før man giver dem noget nyt. Og det sidste, det er jordens næringsindhold og beskaffenhed. Og der har vi jo givet dem noget godt. Der har vi jo givet dem det rigtige at vokse i og med, at de startede med så og prikkelmuld, og så har de fået noget mere gødning. Og som jeg sagde før, så er det sådan, at så de første 14 dage efter omplantning, så vander man bare med vand, og derefter begynder man at give dem lidt gødning også. Og det var det, jeg ville sige for i dag. Jeg vender tilbage på et senere tidspunkt, når der ligesom er basis for at vise, hvordan det går med planterne. Jeg håber, det går godt hjemme i jeres vindueskarm. Hej.